Hej og velkommen til min optagelse her om kernefysik. Og vi starter her med at kigge på halveringstider. Først og fremmest med at kigge på kulstof 14. Og jeg kan lige starte med at lægge 10 kulstof 14 kerner ud her. Og det ses så, at de skulle have en halveringstid på cirka 6.000 år. Men her kan man se, at det havde de ikke helt. Det kan man dog optimere, hvis vi nu prøver at tage nogle flere kerner ud. Prøv lige at starte forfra her, det er lidt nemmere at se. Hvis vi kører med mange flere kerner her, så vil det være mere optimalt. Her kan man se, at der var cirka 50, der havde omdrevet sig til nitrogen på halveringstidspunktet, hvilket jo passer. Udover det kan man også kigge på uran, som kan omdanne sig til bly. Og jeg prøver at sætte 10 i gang her. Med uran ses det, at det går væsentligt langsommere, fordi den har en halveringstid på cirka 4,5 milliarder år. Og igen kan man også prøve her at vise med nogle flere urankerner. Så vil det tallet her blive mere præcist, når man kigger på flere kerner. Og igen ses det her, at det var cirka halvdelen, cirka 45 kerner, der havde været igennem. Så prøver vi at gå videre til henfaldshastigheder her. Kigger man på henfaldshastighederne, så kan man starte med at sætte nogle kulstof 14 atomer i gang her. Hvis nu vi starter med at sætte lidt i gang, så kan man se, at henfaldshastigheden den ramte nogenlunde der, hvor det skulle være, eller halveringstiden ramte nogenlunde der, hvor det skulle være. Og hvis man nu prøver at sætte lidt flere kerner i gang her, så kan man se, at tallet formentlig bliver noget mere præcist. Det kan man se, at det rammer stort set lige præcis lige på halveringstiden. Og det samme kan man gøre med uran, som bliver til bly her. Vi kan prøve at sætte lidt i gang. Kan man se, at den varierer meget, og halveringstiden vil egentlig først være her. Men hvis vi nu prøver at gøre det med flere kerner, så skulle det gerne blive noget mere præcist at ramme lige omkring her. Og det kan man se, at det gjorde det. Så jo, det man kan konkludere for det her er, at jo flere atomkerner man har i spil, jo større sandsynligheden for, at halveringstiden passer helt. Samtidig kan man også kigge, hvis man nu kigger her, så kan man se på uran, at massetallet det er faldet helt fra 238 til 206. Og det tyder meget på, at der har sket en del alfa-henfald, som for at den er blevet til bly. Og omvendt kan man se, at massetallet på kulstof 14, den er godt nok blevet til nitrogen, men massetallet fortsat er det samme. Og det indikerer, at der er stor sandsynlighed for, at det er et beta-minus henfald, der gør ændringen her. Til sidst her, så kan vi prøve at gå videre til måling. Og kigge her på kulstof 14, så kan vi prøve at plante et træ. Og hvis vi planter et træ her, så kan vi se, at træet vokser. Og nu slår vi træet ihjel efter cirka 1000 år. Og når halveringstiden skulle være cirka 5.500 år, og der var gået 1000 år inden træet døde, så skulle det jo gerne stå cirka 6.500 år her, når den rammer der. Og det gør der næsten på 50%, kan vi se her. Og herover der tæller den ned af, hvor meget kulstof 14 er tilbage. Kulstof 14 er det, man bruger til at datere ting, for eksempel. Og det er blandt andet det, man bruger til at datere, hvor gamle gravballemænden var, så vidt jeg husker. Udover det kan vi også gå videre til at kigge på uran her. Vi får en udstilling gang. Kigge på uran, og så kigge på sådan en vulkansten. Vi prøver at sætte en vulkan i udbrud. Og lave stenen til en kold sten her. Og så kan vi se, at årene går herover, men det går meget langsommere, fordi det var over 4 milliarder år. Det skulle se, for der blev en halveringstid. Og ellers så ses det herover, hvor mange procent uran er tilbage. Uran er også noget af det, man bruger til at datere gamle lavasten. Og nu kan vi lige vente lidt her og så se, at efter cirka 4,5 milliarder år, der rammer den halveringstid. Og det var mere eller mindre alt for mig. Hej.